Goddag, og velkommen til Byg selv med Svende. I dag der skal vi bygge sådan en holder til sådan en fjernsyn. Vi har sådan et fint fjernsyn her, jeg lige skal sætte op, når Birgit hun er sur på mig. Så er vi herude nemlig da. Vi skal have fat i sådan nogle stolpeholdere her. Vi skal da lige få op på det bord der. Nej! Det lader vi lige lægge. Vi har fat i sådan et stykke bræde her. Så skal vi lige sætte med det her løg på. Skal vi lige have fat i noget søm her. Så skal vi... For helvede. For helvede! Nej, ni bor. For det, nu der var jo lige ved at ryge ned. Sådan, ja! Ej, for helvede, nu røg sømmen ned, du! Ej, helvede, røg tossekassen også. Det er vist ikke noget mere. Så mangler vi lige den sidste søm, du. Se, nu begynder jeg at se ud nu. Sådan. Skal vi lige gøre sådan her. Det her, det er noget, der holder, kan du tro da. Så skal vi lige have sat den op, du. Au, for helvede. Kæft, det hænger godt nu. Så skal vi prøve nu. Det her er noget at køre på. Det er sgu ikke sådan, de bliver lavet på fabrikkerne, du kan jeg godt se dig. Birgits fjernsyn. Det var Birgits fjernsyn! Og for helvede! Vi stopper for i dag.